Emil? Hvad så, mand? Der findes åbenbart en plan for, hvilke områder man vil kæmpe for, og hvad for nogle man bare vil lade gå til grunden, når der kommer vandstigninger. Det er fucked jo. Det skal vi finde ud af. Altså, hvilke områder man vil lade gå til grunde? Altså, det her, det er ikke længere Leonardo DiCaprio. Det er fucking, det er Michael Moore, det her. Kæft, den er kold, den her, mand. Altså, jeg kan mærke det der med, at der findes sådan en hvis der findes en prioriteret liste. Mm-hmm. Altså, det er sgu sådan lidt sørgeligt. Hej igen, Jens. Goddag igen. Jeg kommer simpelthen ikke til at sige, hvor jeg har det herfra. En komikerven, som har lavet masse succesfulde ting med en anden stor komiker, tv-serier og satire. Jeg siger ikke, hvem det er. Han har en havbiologven, som har fortalt ham, der eventuelt skulle findes en plan for områder, man vil lade gå til grunden, når floden kommer. Det findes en plan for, hvor man vil undersøge, hvad der er mest på, hvor det er mest på spil. Okay, i Danmark. I Danmark. Det skal folk jo vide jo. Mm. Altså, men hvor er den rapport henne? Jamen, det ved jeg faktisk ikke, for jeg har ikke selv set. Den skal vi finde. Mm. Hvem ved om vand? Goddag, du taler med Magnus Millang. Er det kystdirektoratet? Ja, det er ikke. Fedt. Mig og min bror ringer her, fordi vi gerne vil blive lidt klogere på oversvømmelser. Ligger der en rapport nogle steder, som er tilgængelig for offentligheden? Hvordan i forhold til hvad, tænker du? I forhold til udsatte områder. Jeg har lavet den her kystanalyse, der blev udgivet her i efteråret, og der er sådan en teknisk baggrundsrapport. Hvad er det for nogle områder, der er et fare for at blive oversvømmet i dag, og så fremadrettet også? Men det er ikke sådan, det er, altså den har jeg ikke set. Ja. Det er sådan det der med, hvor tilgængeligt det lige er, ikke? Vi skal have noget svar fra nogen, der ved noget. Nu bliver det Michael Moore, ikke? På med de politiske boksehandsker og få nogle konkrete svar fra nogen. I demand it. Ja. I demand it. Erling? Ja. Magnus? Velkommen til. Tak fordi du måtte komme. Velbekomme. Jeg er på udkig efter en oversigt over risikoområder i Danmark. Der skulle ligge en eller anden form for plan. Er det en, du kan vise mig? Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan henvise jer til Miljøministeriet. Nå. Så prøv at kontakte dem. Ja, tak. Og så han siger, at vi bare skal ringe til Miljøministeriet. Vi ringer til dem. Nej, du ringer. Goddag, mit navn er Emil Millang. Vi vil rigtig gerne have lov til at se nogle planer for, hvordan Danmark bliver oversvømmet, og hvor det bliver værst. Ja. Nej, hvor og hvem. Det vil vi gerne fortælle folk, fordi hvis... Okay. Men er det bare på jeres hjemmeside, så? Hvad så? Jamen ja, de siger faktisk, at du ved, alle de rapporter, de laver, ikke? Ja. Det er sådan nogle ting, der ligger offentligt. Men det er så bare, at man kan finde på Google, eller hvad? Ja, vi kunne bare... Ja. Altså, vi kan... Endelig udpegning af risikoområder. Ja, ja, det der. Hvor var den? Den er så rimelig tilgængelig, den her. Den er ikke... Det var ikke sådan en plan med aktindsigt og sådan noget. Men stadig ikke... Det er jo vildt. Altså... De områder, dem vil jeg da gerne se en sidste gang. Ja da. Jeg synes, at folk skal sgu da vide det, mand. Det er lidt, ikke? Det hele ligger her offentligt. Bare sådan, jamen, så sig det dog. Det ved jeg da ikke noget om. Jeg kan også godt se, at vandet er tæt på, ikke? Jo. Så det er bare med at suge det til dig. Faktisk har jeg fået lavet en lille ting. Kan jeg gå med? Nej, for helvede. Prøv at se det her. Er det et kors? Ja, men det er ikke bare et kors. Det er et træ, der er ved at blive oversvømmet samtidig. Det er næsten sådan lidt smukt på mig. Det var præcis det, jeg tænkte, da jeg fik ideen. Det er også lidt aktivistagtigt. Selvom vi er blevet klar over, at klimaet er fucked, så er jeg ikke længere så bekymret, som jeg var i starten.
Det er lidt ligesom ikke at turde gå op på vægten i frygt for at finde ud af, at man vejer grotesk meget. Men så snart man begynder at gøre noget ved det, så tror man på, at man kan tabe sig. Vi kan ikke alle sammen være Leonardo DiCaprio, men det er ikke så slemt at nedsætte sit CO2-forbrug lidt. Man behøver ikke at rejse en skov eller bygge en udulig manolocykel. Man skal heller ikke rejse med tog fra nu af eller udskifte sin gamle benzinmotor med en elmotor og betale flere hundrede tusind for at få den godkendt. Hvis man vil gøre lidt, så bare gør det, man kan. Spis en kyllingburger i stedet for en okse nogle gange. Der er ikke noget, der hedder dobbeltmoral, når man snakker miljø. Alt hjælper. Man kan sagtens leve svedigt og grønt samtidig. Sweaty and green. Rimelig fed lyd, der laver, mand. Lad os gå derop af, inden vandet kommer. Så hvis man vil gøre noget, er der masser, man kan kaste sig ud i at ændre. Hvis ikke, så må man bare håbe, at politikerne gør noget for os, ikke?